Hej alle sammen og velkommen til GTA 4. Nu vil Frederik prøve igen at lave lufthavnsræs med en anden en. Jeg elsker det. Og der kommer et fly mod dig. Se om du kan køre kapløb med den. Ja, sådan der, mand. Udfordring! Vi kører lige under den. Fuck. Hvem vinder? Flyet eller bilen? Bilen fører. Men hvor meget det bliver mere? den også ved med. Og nu kommer vi igen snart til enden. Er det også igen din smukke bil? Hvad har du at sige til dit forsvar? Hvad drukken den? Jeg elsker race. Og så kan vi. Nå, han elsker race. Det var, hvad han ville sige til forsvar. Nej. Fuck. Nej. Kom nu op. Kom. Kan den ikke godt? Kom nu. Sig nu. Nå, fuck. Så mistede jeg sgu af liv, fordi jeg drukne. Eller jeg var ved at drukne, selvfølgelig. Drukne jo ikke seriøst. Nej, hvad er det? Nej, hvorfor forsvinder det altid, når jeg skal til at skyde dem? Det er bare ikke okay. De små bitte skiderækker. Ja. Okay, Bruce, det er sådan der. Ja, det er sådan, du skal have det. Nej, du ser. Hvorfor dræbte jeg mig selv? Nå, det må være Frederik at have at sige til sit forsvar over at miste sine 2 biler. Hvor lidt farven. Det ved jeg da ikke. Nu har jeg kun en pistol. Hvorfor? Nu har du sit forsvar. Okay. Det skal man nu. Nå, han render i parken. Nå, ses.